nu har lagt vores gulv færdigt, så skal vi jo selvfølgelig have en fodliste på. Og til vores gulve, der har vi fodlister, der matcher selve gulvet op. Og de bliver så sat på med nogle clips her, som gør det ekstra nemmere at montere fodlisten. Så man skruer simpelthen bare klipsene på væggen henad i passende afstand. Og når det er så gjort, så er det sådan set ikke andet for end at bare stille og roligt presse listen nedover. Færdig arbejde.